Så siger jeg, hvad var det for noget? Jeg havde lovet at lave en flyver til. Så siger jeg, lovet at lave en flyver til ham. Og jeg havde lovet en fræsemodel til ham. Så siger jeg, jamen så skal jeg have en model at fræse i, så skal jeg nok fræse den for det, siger han. Og om jeg ikke kunne lave det, så siger jeg, skulle lige prøve den her til ham. Så den skulle han have i stedet for. Hvad har han i gang med til DM? Hvad er han i gang med til DM? Ja. Hvad er så med alle flyverne? Og der store i kassen og nogle ting. Står det inde på værelset fælder? Eller er det ude i holdet? Står inde på værelset. Når der står inde på værelset. De andre sat ud i højvognen. Hvis det står udenfor, det er udenfor. Det er fordi, jeg stiller twisteren på snuden. Og sparken den står på snuden, som den er. Nå, okay. Så er det nemmere, ja. Det er ikke nemt for. Så er der faktisk mere plads end for. Det er da meget godt. Det var ikke nemt for. Nu er der på gulvet. Ingen grund til at stille twisteren på snuden. Så er der ikke nogen motor i